Velkommen til Sjov med Lukas. I dag skal vi pusse en ballon op med en flaske. Vi har eddike, natron og en flaske, trakt og en ballon. Nu skal man hælde eddiken hernede i først. Nu skal vi putte natron ned i ballonen. Først skal man putte den over. Nu skal vi have den her af, og så skal en voksen hjælpe med at få ballonen på. Nu tager jeg den her af. Nu håber jeg, at ballonen bliver pustet op, når jeg hælder det her ned i. Ser det sejt ud? Meget sejt ud. Hvis du kan lide min video, så kan du like og subscribe.